Det er helt afgørende inden for erhvervsliv, uanset hvilken branche du er inden for. Det er i fremtiden læring. Det er evnen til at accelerere læring. Man har tidligere kaldt det fejl, men det er klart, at der er ingen, der stræber efter at begå fejl. Vi stræber alle sammen efter at få succes, og det vil sige, at vi går efter at finde den bedste, korteste, mest effektive vej hen til at opnå succes. Og når vi har opnået vores succes, så er det enormt vigtigt, at vi lærer af den, for ellers kan vi ikke gentage den. Derfor er det også rigtig vigtigt, at vi forstår, hvad der ligger bag nogle af de der buzzwords, som alle mulige konsulenter, inklusive mig selv, slynger rundt omkring os i de her år. Hvis man kigger på statistikkerne på, hvor mange artikler, der er skrevet om ordet disruption, så tror jeg, der blev skrevet cirka 20 for 15 år siden om året. Og nu bliver der skrevet i tusindvis. Så der er rigtig mange, der mener noget om disruption. Det kan også betale sig at mene noget om disruption. For hvis vi råber højt nok, eksempelvis at du skal disrupte, eller også så bliver du disrupted, så er der mange ledere, der bliver lidt nervøse. Og så kan man måske alene ved at gøre dem lidt nervøse, få booket sig selv ud til et foredrag eller en workshop og snakke om det. Problemet er bare, at hvis vi skal lære af, hvad nogle af de mest innovative virksomheder har gjort i verden, så skal vi forstå, hvad det her disruption er for et spøgelse. Eksempelvis så skal vi forstå, at Uber ikke er disruption, i hvert fald ikke den form for disruption, som vi kan lære noget af. Uber er disruption i den forstand, at ordet disruption, det betyder at ødelægge og slå i stykker. Det er, hvad Uber har gjort, når vi taler lovgivning. I rigtig mange lande, inklusive Danmark, så kan vi ikke finde ud af, hvordan vi skal forholde os til den her nye form for det, de kalder samkørsel, den form for chauffører, de kalder selvstændige, nogen kalder piratkørsel. I virkeligheden er det, der er på spil, en smart digital teknologi, og så at lægge sig i gråzonerne af lovgivningen. Så det er disruptive i den forstand, at det prøver at ødelægge noget eksisterende. Men det er ikke disruptive i den læringsmæssige forstand. Det er ikke særlig interessant case, medmindre du tænker, at jeres fremtid ligger i at gå ind og lægge jer i et gråzoneområde rent lovgivningsmæssigt. Det tror jeg, de færreste virksomheder tænker strategisk på den måde. Disruption, det blev første gang brugt i erhvervssammenhæng tilbage i 1995 af en klog Harvard-professor, som hedder Clayton Christensen. Og siden er hans term disruptive innovation blevet udviklet i løbet af årene. Den er spændende, fordi det er en bestemt proces, som især etablerede virksomheder er nødt til at kigge på i fremtiden. Netflix er et fremragende eksempel på disruptive innovation. Det Netflix det gjorde, det var at sige, der var en række forbrugere, som ingen andre interesserede sig for. Det var de forbrugere, som ikke havde særlig mange penge, og som ikke gik ned, som ikke havde en blockbuster i nærheden, og som ikke gik ned i den lokale butik, fordi de ikke havde råd til den forretningsmodel, der var der. Så lavede de en simpel udlejningsservice på DVD-film, en billig løsning, og satte sig til at begynde på nogle kunder, som ingen andre ville have, og som dermed ikke kunne tjene særlig mange penge på. Så begyndte de op igennem nullerne at udvikle teknologi oven på det her, og sige, måske lå der en forretningsmodel i de her kunder, hvor man kunne vokse op igennem segmenterne, så man på et tidspunkt konkurrerede med de helt store spillere. Og det mange måske glemmer at tænke over, det er faktisk, at Netflix går helt tilbage til 1997. Det er en snart 20 år gammel virksomhed. Og pludselig, I kender historien, så stod Blockbuster i en situation, hvor man havde kæmpet og kæmpet for at fastholde de eksisterende kunder og tjene mere og mere på dem. Og pludselig kom der en spiller, som kunne levere et teknologisk overlegent produkt. I første omgang udviklet mod de kunder, som ingen vil have, men til sidst et marked, som disruptede det, man kendte i forvejen. Så det, der er spændende, hvis vi dykker ind under det her buzzword, det er at forstå, at Netflix-modellen, det er egentlig nødt til at kigge på. Uanset om I så er en branche med stor eller lille konkurrence, så er I en branche, hvor konkurrenter potentielt set kan sætte sig på jeres eksisterende kunder. Og det er typisk der, hvor I kigger hen. Men kigger I også på alle de kunder, som I lige nu har fravalgt? De kunder, hvor I tænker, dem kan vi ikke lave en god forretning ud af. Nej, det kan I ikke med jeres eksisterende produkt, og det er der, hvor kernen ligger. Fremtidens mest innovative virksomheder, det er dem, der husker, at man er nødt til at arbejde i 2 spor. Man kan arbejde
med det, Clayton Christensen kalder sustaining innovation. Det vil sige, at man kan blive ved med at udvikle og forbedre sine eksisterende produkter. Men man er også nødt til, om det så sker ved at tilføre iværksætterblod, eller om det sker ved at købe små eksisterende startups, eller det sker ved at indgå strategiske alliancer med iværksætter, kulturer og miljøer, så er man nødt til at kigge på alle dem, man i dag ikke opfatter som værende ens kunder. For det er disruptive innovation i fremtiden, og det er disruption. Det er evnen til at kigge ud over ens nuværende markedssegmenter. Se, hvilke teknologier, der buldrer frem i udlandet, og se, hvordan kan jeg koble dem på det, jeg gør. Kig på brancher, der ikke har noget med ens egen at gøre, og sige, hvordan kan jeg blive inspireret af det her til at sætte mig på helt nye markeder, inden nogen andre gør det. Så spørgsmålet til dig kunne være, hvis du nu lægger Uber-myten i graven og siger, at det her det handler ikke om bare at slå ting i stykker. Det her det handler om, at jeg skal kigge lidt mere intensivt på min egen forretningsmodel. Hvilke kunder er det lige nu, jeg ikke er interesseret i, og hvorfor? Hvilke teknologier er det lige nu, jeg ikke interesserer mig for eller følger med i, og hvorfor? Hvilke brancher er det, jeg overhovedet ikke interesserer mig for lige nu? Hvad sker der i dem, og hvad kan jeg lære af det? Det er den nysgerrige tilgang. Det er det, jeg kalder at lytte højere. Jeg tror på en fremtid, der tilhører de nysgerrige.